Okay. Jeg kender til det, jeg kan faktisk. Jeg skal have et kørekort. Fordi det... Jeg tror, det ligger herovre. Det kalder os. Yes, lige her. Jeg kan godt sige, hvad der er. Hvad siger du? Jeg kan godt sige, hvad der er nu. Jeg tror, min kollega får hans kørekort nu. Jeg skal ikke lige se det, ja. Så. Og så kigger jeg så bagud, fordi at, jeg nød lige at se, at det var en politibil, der er forbi. Men jeg tror, jeg spørger ham lidt, men jeg tror, du har rettighed til at køre videre. Ja, men jeg bliver bare lige i tilfælde. Det klarer os. Nå, ja, men vi burde godt have kunne klare det selv. Okay, ja, det er fint. Så god dag. Jo, tak i lige måde. Bare kør forsigtigt her. Ja, og skilles for Johnny. Jo, tak. Johnny. Ja, L1. Ja. Nå. Jo, tak. Ja. God dag. Jo, tak i lige måde. Ja, for helvede. Yep. Jeg tænkte, kollega, det var okay at sende ham videre. Ja, det er sådan en langhård du har med her. Det er min kollega, B46. Hvad hedder du? Han hedder B46. Yep. Men kollega, jeg tænkte, det var okay at jeg sendte ham videre. Ja, det var fint nok, vi skulle ikke bruge ham til noget. Nej, netop da det sagde jeg til ham, vi skulle ikke bruge ham, han ville blive her, hvis der skulle ske noget, sagde han godt nok, men... Altså, vi skulle nok klare den. Ja. Carlos, jeg får lige noteret mit patruljenummer ned og din bødeinformation ned på bloggen her engang. Jamen, jeg gider sgu ikke have det papir der. Jo, det er nødvendigt. Det bliver det. Jeg ved, at man tager afsted. Skal du rive den blog ud af mit ender? Du går bare lige væk fra ham, imens han skriver den, tak. Ja, Carlos, din bøde, der man tager afsted inden for næste 24 timer, jeg kigger lidt af mig. Nej. Så stopper vi. Det er så klart, vel. Det er ikke det lortpapir. Carlos, når jeg har fraværet min rapport hos kontordamerne en gang, når jeg ikke gider arbejde længere. Så får de smækket en bedre sted til dig inden for disse 24 timer. Ja. Og det papir, du skulle have med, det smider du så væk, det er din eget valg. Men så har du så to til at betale bøden. Skal du tage billeder af mig, eller hvad? Arda, det var bare det af dine kollegaer, da. Hov. Det er fornærmelse. Han har fri adgang til at filme os. Skal han have lov til. Jo. Jamen, Carlos, du kan videre huske hjelmen og sådan noget, som du havde på før, og så også lige få sat nummerplade på. Yes. Så god dag. Ja, tak lige meget. Tak. Men jeg har heldigvis ikke gjort galt endnu. Godt, du fik det der endnu med. Ellers så har han bare været en tur på stranden og sådan. Det er jo, man aldrig vil se. Det finder vi ud af, når det er. Ah, ja. Det ser ud, som om han er. Okay. Ja, det. Det ser ikke godt ud, det her. Nej, det gør det ikke. Jeg tror ikke engang, jeg kan få flyttet hans bil. Skal jeg ringe til en mekaniker? Jo, skal jeg bare lige få noget autohjælp hurtigt heroppe? Ja tak. Så. Jo, så er andre ikke kørende i bilen. Jeg har lige tænkt en puls, men det er som om, jeg ikke kan mærke noget. Det er som om, jeg ikke får svaret. Jeg prøver lige igen. Det er noget af det fejlede stik. Vi kan lige se, om vi kan flytte ham længere ind, eller? Jeg tænker, skal vi ikke køre min tur på hospitalet og se, hvad de siger derop? Jo. Jo. Skal jeg give sit på, eller gør du det? Det kan du bare gøre, hvis det er. Ellers skal jeg lige. Sådan der, så får jeg lige en sit på. Yep. Så skynder vi os bare på det hospital. Ja. Så er der en til, der ligger bevidstløs. Oh my god. Det var da gerne, vi så det. Og vi skulle forestille være politi. Jeg er lidt mere læger. Ja. Men det er også rigtigt. Vi mangler lidt læger her i byen.
Ja, efterhånden gør vi det, når han måske vil også, være politi i stedet for. Ja, kan du også huske op ved stranden her tidligere? Han er da helt væk. Jeg tænker, vi skal have gået over til at svamme der. Yep. Oh. Og de er også meget sorte, de rydder. Må jeg spørge, hvordan du er, hvordan kører du? Du spørger bare lige. Ja, hvad snakker du? Du kører helt ind på fortovet lige her, og så kører du på rødt lige foran os. Ja, prøv lige at snakke lige med politiet. Ja, prøv lige. Jamen, jeg ved det ikke, man. Ja, du får lige en bøde for det røde lige, så skal vi lige tage en alkoholstest for dig. Alkoholstest? Ja, du sidder og svinger ude på vejen, du kører ind på fortovet lige her. Ja, okay, man. Ja, du prøv lige at kigge her engang, jeg henter den lige. Ja, fordi du lå virkelig og slingrede herinde. Synes du, trafikstop med bysis? Jamen, jeg holder ikke lige ordentligt øje. Nå, ja. Er du klar til bus? Skal jeg bus nu? Bare lige lidt mere. Ja, og så lige en lang en nu. Lige en til. Jeg skal lige sådan. Og så et sidste. Tak for det. Ja. Hva? Jeg har en god nyhed. Jamen, jeg er ikke fuld, det er det, så til dig. Jamen, ja, lige præcis. Du ligger på en promille på 0,0. Nej, jeg har ikke engang drukket det. Nej, det lyder dejligt, men din kørsel, den er lidt svingende. Ja, men jeg kan sgu lige at holde øje med vejen. Nå, for søren. Må du se kørehovedet? Ja. Kom. Du har desværre ikke kørehovedet. Jo, det har jeg. Jo, det har jeg. Jo, det har jeg faktisk. Og din muster, du skal lade ham lige. Prøv at høre, man. Mark, er der ikke en, har ikke en i politiet der, Mark? Jo, har han taget i kørekort? Ja, prøv at, ja, han var fandme med ned at tage, du ved, han var med ned, så jeg kunne tage mit kørekort. Jamen, så har du dummet din test, så, fordi du har et kørekort desværre. Det står der også her. Prøv at spørge mit ID. Det har jeg ikke også. Desværre, du har desværre et kørekort. Jamen, for helvede. Ja, og det får du også lige en bøde for, så det er din bøde ligger på 15.000 lige nu. Nå, men er der mere, du vil give mig? Ja, og du kører desværre ikke videre. Du kører ikke videre. Nej, du er lag. Jeg skulle lige låse bilen, du. Nå, ja. Ja, det sådan det. Der. Så ringer jeg lige til en kammerat. Yes. Kim, skal vi ved med, at han kører videre? Åh, jeg tror, han vil køre videre. Altså, hvad, eller er det mig af de der ruder meget mørke også, i forhold til, hvad de må egentlig. Nu når jeg tænker mig om. Han har rullet op der godt nok. Det er bare mere. Det så jeg ikke lige. Ej, det var mystisk lavet, det der tricks der. Ja, jeg fik bare lige kigget på den anden side af ham, hvis du går ud og kigger på den modsatte side. Jeg har impoundet den lige, så kommer den helt væk. Spørgsmål. Hvad? Jeg har lige spørgsmål. Ja. Tak for det, så tager du også lige maskinen af. Hey, nogen tre. Der er det samme sexy boy. Skift. Roger, no one island. Flot 4. Har du behov for en ekstra egentlig i bilen? Kan han klare dig selv? Hey, nogen tre. Der er altid plads til dig. Skift. Står jeg nede i kælderen og vender hjørnet. Tag det med skæring af. Hey, nogen tre. Vi er lige om et par minutter. Skift. Ej, men I render rundt med skæring. Det er en bøde på 15.000. Af med den med skæring. I kører ikke videre. Det plejer at være 4, mand. Det plejer at være 4. I kører. Ja, fuck det. Hop ind. Det er, de har en økse på ryggen. Zulu 28 har en aktiv eftersætter på en sort shafter. Ved siden ser økse, tre maskering gutter. Zulu 28, vi kører op mod Beefoiler nu. Ej, de slipper ikke godt for det der. Hvis jeg får fat i dem, hvis vi siger, at jeg går efter ham, der kører forsædet, hvilken tager du? Ham ved siden af, eller ham bagved? Ja, yes, bare det nemmeste, du kan få fat i ham, tager du bare. Så det vi yep. Får to, fat i to, så er det fint. Yep. Zulu 82 er nogen, der responderer på seneste melding. Vi har en aktiv eftersætter på en sort shaft, der kører op mod hotellet nu. Hej til Zulu 01, vi kommer ned til nu, skift. Hvad med Zulu 01? Og 02, nej. Tag ind i bilen, bare løft. Åh, ja. Jeg skal nok.
28, vi har en i varetægt. De andre to, de kørte i den sorte shaft op mod... Yes, han får bare for det hele. Hele yep. Flugt for politiet og det hele, og... Ja, også til fod, så... Og det er også ikke det. Politiets henvisning, jo. Præcis, om at tage maskering af. Lige præcis. Yep. Han får bare hele muligt tøj, så kan hans venner bare dukke op, hvis de gerne vil. Det er derfor, man aldrig skal stikke af på politiet. Man får aldrig noget ud af det. Præcis. Vi skal vel lige have ham op og på hospitalet først. Ja, vi heller ikke gerne deler brothers. Det er helt fint, det er helt fint. Jeg glemte at tage stil på. Rest til det. Hvad sagde du? Det er også det er træls, når man glemmer selen. Mhm. Næste gang var det en god idé at tage selen på, hvis det var. Vend om! Ryggen mod mig! Ryggen mod mig! Ryggen mod mig, sagde jeg! Slap af, bror. Klokken er 2:42, og du er anholdt sigtet for morforsøg på to betjente. Hvad? Hvorfor? Jeg har ikke gjort ja, noget. Ja, du har sgu da banket dem ned, mand. Du er jo helt væk. Hvad er der sket? Tjek kameraet. Kom her, du skal lige herind. Bevæger du dig mindst i den, så skyder jeg dig lige i hovedet længere end ikke. Ja, slap af. Jeg kan ikke ja, hvad siger du? Siger du, du skal noget. Slappe af? Nej, nej, jeg siger, du er meget sød. Ja, jeg tror, vi to har forsvindet, og du ved godt, hvem du ser mig, ikke? Ja, ja. Super, så sig selv tak. Mig og dig, vi skal slås. Ja, hvad siger du? Mig og dig, vi skal være gode. Hvad siger du? Luk døren, mand. Slap dog af, mand. Ja. Kom så, alle sammen. Skal vi tjekke hjem? Fuck jam. Ja, vi skal sgu lige have en snak, tak. Fuck jam. Undskyld mig, men hvad fanden i helvede er der foregået? Er der nogen, der gider at fortælle mig noget, tak? Jeg kan huske lidt, ja. Jeg starter med at komme ned her, og så... Så tager jeg hans kamlykse, skal jeg huske, og så lige der tager ham ud, begynder at bare slå to gange, to slag, og så er jeg nede. Det er løgn. Men var han ikke i håndjern? Det er løgn. Den tog jeg af efter to gange. Han lyver. For fanden. Han lyver. Han lyver. Han kørte over rødt og troede mig, jeg ved ikke hvad. Han lyver, han lyver, han lyver, han lyver, han lyver, han lyver, han lyver. Du kan ikke høre os. Jo, det kan. Nå, jeg er dræbt det. Ja, du kan heller ikke høre os igennem mur. Ja, og så... Det er jo mig og fuck, der har flækket to politibetjente. Hvem har pligt til at tage vis håndjern af? Det har de, de har pligt til at tage deres håndjern, for deres håndjern. Jeg er færdig, mand. Hvis vi ikke føler os troede, og det gjorde vi ikke på det tidspunkt, og så... Du føler ikke troede, men han har en økse på sig. Ja, lige præcis. Så skal du føle troede, så skal du sgu da have ham i håndjernene hele tiden for helvede. Jamen han var i håndjern, og så tog jeg hans kampøkse, og så var han ude. Nå, og hvad skete der så? Så var det der, hvor han begyndte at gå om op. Så slog han på jer? Ja. Ja, han så bare lige pludselig på os efter læge. Det. Jeg skal lige bruge dig. Bliv lige herude. Det er typisk. Hey, ædehoved. Hold din kæft. Ja, fordi du havde da taget det hans økse, ikke? Er du psykisk syg? Au! What? Du kunne pat betjent, mand. Kom, tag min håndjern af, lad os tage den, hvis du tør. Ja, tjek det nok. Lad, tag den. Nå, jeg tror, han har forstået budskab. Jo, tusind tak for det, kollega. Jo, jeg tager mig lige af ham. Hvad havde jeg anholdt ham for? Det skal jeg lige vide. Forsøg flugt fra politiet gang 2. Flugt fra politiet i bil og motorcykel gang 2? Bil en gang og flugt til fods 2 gange. Og plus at han ikke, hvis det ikke hørte efter, da vi sagde, at han skulle tage måske en af en nede i Midtby. Ja, det er ligegyldigt de små ting der. Men altså, nu skal jeg fortælle dig... Vent lige. Jeg fortæller lidt til grunden til at tage hans måske et håndjern af. Kan du så lige komme her? Slap af. Jeg kan godt huske, hvad jeg kommer. Kom, hvor du slås.
Ja, tjek det nok. Kokainmarked, det brødre. Ja, tjek det nok, tjek det nok, din arm. Du kan bare lære høfter fremover. Jeg har aldrig kæft dig, man går og klip din arm. Okay, skal du også have, skal jeg nu også få mere som lærer? Ja, hvad siger du? Du er også der, skal slås. Tag min hånd i hånden af, kom, kom. Hvad tror du, Carl Smart, du gør? Ja, man. Kom, kom. Hvem er det, der sabotaber lige nu her? Dig. Det er dig, der er hånd i hånden lige nu. Ser du din hoved frem? Bare en adam. Ja, det er også racisme. Nej, jeg er sort. Du er sort. Ja. Så det er ikke racisme. Åh, fuck. Syg. Kom, lad os tage den hånd i hånden. Du tror, jeg var på nok nu. Er du færdig nu? Er du færdig nu? Ja, jeg er færdig. Ja, selvfølgelig. Stå op. Stil dig. Ja. Skulle ikke til fængsel? Kom. Jo, kom. Så gå lige over til det toilet deroppe. Der passer du også. Hvilket toilet? Hvor er den? Ja, inde i cellen, ikke? Hvordan gik du ud? Ja. Det er jo fordi, du tog mig ud. Er du dum? Og så tager du mig igen. Jo, Koran, der er mig. Vi skal slås buks buks lige nu. Vi skal slås lige... Er du bøsse eller sådan noget? Nej. Kom, jeg skal ud. Gå nu ind med dig. Nej, jeg gider ikke. Kom, kom. Hov. Lad os chatte en ved en. En ved en lige nu. Er du fast ved, eller hvad er det? Nej, er du? Nej, kom ind ved en lige nu. Ja, tjek det nok. Du bliver der, du bliver der. Du bliver. Nej, det gør jeg ikke. Nej. Fuck dig. Ja, tak for det. Hold kæft. Kom, kom her, hvis du tør. Kom, kom. Yes, og så er der også flugt. Ja, bliv der, din hund. Pick fjes. Flugt til fods. Du står og kører over rytmen. Overhovedet. Ja, nok fordi vi skulle skynde os. Ja, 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 men jeg bankede. Jeg bankede jer. Skulle du ikke hjælpe din kollega, din lort? Ja, jo, men de er kommet. Ja, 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 ja. Prøv lige høre her, Johnny. Er det rigtigt, I hører inde i her? Ja, ja, men fuck. Det kan jeg lovet for. Og så er der bumset Adam. På den sorte shafter. Hold nu kæft. Ja, og jeg har lov til at købe rødt, hvis jeg skal. Kom, lad os tage den, hvis du tør. Lad os tage den, hvis du tør. Jeg organiserer nogen af dine terror på venner. Ja, lige præcis. Det var også dem. Det var den bil, han sad i. Skal jeg rute dig, eller hvad? Også dig til bumset. Altså, dine venner, de er bare nogle samfundstaber. Hold nu kæft, de er racist. Racist? Jeg siger bare nogle samfundstaber alle sammen. Ja, det er racist, synes jeg. Vi laver ikke endnu at stå ved kuin. Ja, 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 ja. Wallah, også dig med det lange år, det er jeg. Kom, du er bare en Adam. Kom, man hjælper lige. Se lige, hvad du har i hånden. Ja, en tese. Kom igen, kom, kom, lad os tage den, kom. Kim, du skal ikke tage, altså han er den største. Ja, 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 ja. Er du samfundsvinder eller hvad? Samfundsvinder, det er ikke noget, der hedder. Sig Walla. Ja. Ja. Bare yes, og du ligger på en... Fuck dig, man. Du ligner en Adam. Kig lige på dig. Kig lige. Er du kommet til at købe det der XXX large? Walla, tager du lige sammen, Walla? Eller sjov? Hvorfor 160.000 er du dum, man? Jo, Charlie, sammen. Jeg skal nok overføre den til dig, ikke? Men ikke de der Adams der og bagved dig, Walla. Nej, det går ind til kommunen. Nå, gør den det, eller ikke? Det går ind til min løn. Men går den til kommunen? Ja. Hvorfor? Det er lige sammen. Undskyld. Nå, shit. Jeg skal ikke skulle betale de der 160.000, er du dum? Åh, det kommer du til. Jeg sender en over en. Nej, lad være. Lad være. Stop. 164.000. Jeg sender dig betjent. Walla, hvad har du lavet? Du, lige før sagde du 160. Sagde du, du får 160? Det er 4.000 mere end den. Okay, okay, vent lige, hør lige. Hvad hvis jeg siger, hvor alt det der folk, hvor folk samler kokain og det hele omdanner? Hvad hvis jeg fortæller det? Desværre, det går ikke efter alt det, du laver. Tag det lige sammen. Jeg har ikke nogen penge at fatte nu. Ja, og så får du også din i fængsel, den ligger på 107 måneder. Hallo? Walla, 7 måneder, hvad har du lavet? 107. 107? Ja. Hvad har du lavet? Hvor er jeg skal dø i den, eller hvad? Jo, tager lige sammen. Nej, kom, det er vi. Jeg siger hvor alle... Jeg siger bare, hvem der sælger det hele, hvem der... Det hele, jeg fortæller det hele til dig. Desværre, du bliver sendt afsted nu. Jeg snitcher. Nej, vent, jeg har det sidste år. Sidste år, ja. Inshallah, du ender i helvede, men fuck, der er også dig, din krammer, man. Kjofix, ja, der er også dig, du må have det godt, det er. Hold nu kæft med dig, man. Vent og send os, er du. Hold lige kæft, der er også dig, man. Ja, du samfundsæver, der står. Du trænger en chatten, kom. Kom, lad os chatten, inden jeg går ind. Og 103, jeg er tilbage i skift. Kan I lige tage den på trussel igen? Kom. Ja, kom, gør. Du gør bare, din lille lort. Zulu 8, vi har ham, der står dernede, man, også dig. Er virkelig flere, hvor du begynder at svine Kim til, og... 103, jeg kommer og banker nu, skift.
Zulu, det lyder dejligt. Der er din Zulu, mor. Lige pas på, fordi han tænder rimelig meget på det. Øv. Hvad så, P4? Kom, skal vi chatten? Kom. Jamen, hør ikke så. Lad os slås. Kom. Lad mig lige bukse dig i noget. Kom. Chamin Honjanay. Kom, lad os slås. Kom her. Lad os chatten. Chamin Honjanay, lad os slås. Kom her. Jeg skal jump sammen. Jeg skal flække dig. Chamin Honjanay, ja, se, du chugger Chamin Honjanay. Ja, og det er netop derfor, du ikke skal sælge til ham. Nå, lad ikke hjælpe ham. Hvorfor fanden har I fået sendt ham afsted nu? Ved du, hvem der sælger til dem, Blacks? Han begynder hele tiden at lægge flere bøder på det. Til TF, siden de har fået så mange penge. Han ligger på en måned på en dom på 107 måneder. Han har lige modtaget sin bøde på 164.000. Hvordan ser de ud? Så jeg har det hele på ham. Han skal bare lige... Han mangler kun sin dom. Han bliver ved med at sige noget til mig. Bare for at sende ham afsted, så slipper vi for at sige noget. Det er ren logik, ikke også? Jo. Jo hurtigt får sådan et sted, jo hurtigt slipper vi for at høre på ham. Jeg vil lige tage dig op på benet, og så sender han afsted. Ja, jeg tror han er kris. Ja. Ja. Men det må du også gerne. Du skal bare sælge til mig. Sådan der. Og så? Du må få os goddag. Yes, få os goddag. Hvad laver du? Skal jeg ikke sende ham afsted, sagde du? Han er sgu da ikke op endnu for helvede. Han ligger sgu da stadigvæk på jorden. Prøv lige at kigge. Og men jeg venter også til han kommer op jo. Ikke også? Hvad er det der hernede? Du må gerne være der. Du må gerne plukke. Du må gerne om den. Du må bare ikke tælle til andre også. Men det er så... Her læge, kan du give mig plads? Nej, du må gerne være der. Du må gerne om den. Nå, men bare... Hey, lad ham der være, fordi hvis han kommer tilbage til byen, så er han inde i politistationen. Så bare lad være med at gøre noget. Jamen, jeg har... Ja, fandt. Når du er fat i det, så kunne jeg også godt bruge et. Ja, nå, det kan jeg se. Nå, lærlingen, kom. Ja. Johnny. Kan lige give Kiwi plads til os? Ja, jeg skulle også bruge et. For helvede, Johnny. Nå, hvad siger I? Jeg skal også bruge et. Nå, ja, det kan jeg love det for. Tak. Lige... Selvfølgelig. Men har du nytår så i dag og indtil videre været her? Jeg synes også, du skal starte huske på, hvem der viste dig det hele til at starte med. Ja, det har været mega fedt. Da du skrev i byen, da vi var kommet til. Var du på mange opkald, eller hvad? Nej, der hjælp dig i gang med det hele. Sådan, så skulle du lige holde tryk på... Ja, nej, farmer det vidste du godt selv, men jeg vidste, hvor du omdannede det. Kim, vi får lige op og får en ny vest på, og så kører vi videre. Johnny, kom nu. Nå, du er der.